Godmorgen. Velkommen til Ultimativ Overlevelse. Det er faktisk et meget godt program. Med vært mig, Johnsy Johnsson. Også kaldet for Tychus Picus. Jeg tror faktisk, at jeg vil gøre mig klar. Så hvis I lige venter 2 minutter. Jeg har også taget noget udstyr med. For eksempel har jeg den her svedige, stive stang. SSS, som jeg også godt kan lide at kalde den. Fordi den kan gøre rigtig hårde ting bagfra. For eksempel er der også den her lille frækkert. Som er sådan lidt slatten i det. Men den kan også bruges til at piske med. Og så til sidst har jeg det ultimative overlevelsesudstyr i ultimativ overlevelse. Den her pistol. I dag har jeg også som ekstra taget det her sværd med om på ryggen. Fordi det er lavet af latex, og derfor kan det ikke gøre ondt. Så skal vi så komme ud i det. Nu går det løs. Jeg leder efter noget mad. Bare vent og se. Hvorfor gemmer du dig, Johnsy? Det gør jeg heller ikke. Det er tilfældigt. Men Johnsy her klarede. Se! Det var et dyr. Jeg tror, jeg vil gå ud og dræbe det der dyr. Jeg skal finde det dyr. Undskyld mig. Har du set et grimt dyr nogen steder? Tak. Måske er han dyret. Okay. Måske snød han mig lidt der. Det var godt, det bare var et latex-sværd. Jeg har også taget den her slattende, svedige ting med. Andreas, ro helt op med den musik. Det er det bare.